Velkommen til gudstjeneste her anden søndag efter påske. Vi starter med at synge nummer 230, Påskemorgen slukker sommeren. Og Lulu synger for. Lad os alle bede. Opstandne og usynlige frelser, som ingen død kan spære inde eller lukke ude, bryd ind i vores tvivl og frygt, og gør dig til vor Herre og vor Gud.
Når vi taber os selv og ikke kan nå dig, lad os da genfinde os selv i din kærlighed og tro til os. Før os ad dine veje hen for at værne om vores næstes liv. Derop beder vi i vor Herre Jesu Kristi navn, han som med Fader og Helligånd lever og råder fra evighed til evighed. Amen. Dagens evangelium finder vi i Johannes evangeliet, kapitel 10, vers 22-30. Så kom festen for genindvielsen af templet i Jerusalem. Det var vinter, og Jesus gik på tempelpladsen i Salomos søjlegang. Da slog jøderne ring omkring ham og spurgte, hvor længe vil du holde os hen? Hvis du er Kristus, så sig os det lige ud. Jesus svarede dem, jeg har sagt det til jer, og I tror det ikke. De gerninger, jeg gør i min faders navn, de vidner om mig. Men I tror ikke, fordi I ikke hører til mine får. Mine får hører min røst, og jeg kender dem. Og de følger mig, og jeg giver dem evigt liv. Og de skal aldrig i evighed gå fortabt, og ingen skal rive dem ud af min hånd. Det, min fader har givet mig, er større end alt andet, og ingen kan rive det ud af min faders hånd. Jeg og faderen er et. Amen. Kender I det? At man kan kende et andet menneske alene på stemmen? På et øjeblik kan vi genkende en stemme, når vi hører den. Mere skal der ikke til. Og omvendt, vi er nemme at genkende for andre. Selv hvis en stemme forvrænges, kan vi genkende ejermanden, hvis vi har hørt ham eller hende før, den måde vi lægger trykket på, tempoet og udtalen. Vi genkender hurtigt. Da jeg var barn, så prøvede jeg og kammeraterne at lave telefonfis. Vi ringede op til vores forældre eller bedsteforældre og udgav os for at være en anden. Det lykkedes vist aldrig. Rigtigt. Vi blev hurtigt genkendt på stemmen, selvom vi gjorde vores bedste for at lyde anderledes. Sådan er det vist for alle. Vi genkender og husker mange stemmer fra vort liv, også selvom vi måske ikke har hørt fra dem i mange år. Når vi mister et menneske tæt på os, så kan vi blandt meget andet også savne stemmen. Den stemme, der lød til os, sagde vores navn på en speciel måde. Den stemme, vi kunne læse alle følelserne i, allerede inden ordene blev dannet. Sådan gælder det nok særligt med vores forældre eller bedsteforældre. Vi husker deres stemme og måden, de sagde vores navn på. Lige så husker vi også vores børns stemmer. Deres særlige tryk på ordene, når de taler. Vi kan høre på dem, om de er glade, kede af det, gemmer på noget, bare vil snakke, eller gerne vil sige noget, der er særlig vigtigt. Og vi kan høre, hvis de prøver at lave telefonfis. Så jo, vi kan godt kende en anden alene på stemmen. Den hyrde, der skal passe sine får, hans stemme kender fårene også. Stemmen er fårenes sikkerhed for, at de ikke er langt væk fra hyrdens blik, tryghed og beskyttelse mod vilde dyr, der kan gemme sig ude i skyggerne. Jesus bruger billedet af en hyrde i dag.
En hyrde, der passer på sine får, og han bruger det som et billede på ham selv. Vi moderne mennesker er måske ikke så fortrolige med billedet af en hyrde og hans får. Men alligevel kan vi i dag godt forstå, hvad Jesus taler om. På Jesu tid var det et billede, alle kendte til og vidste, hvad det betød. Den gode hyrde passede på sine får, ledte dem til livsvigtigt vand, sørgede for, at de fandt føde og holdt vilde rovdyr væk fra flokken, nogle gange med livet som indsats. Hvem vil sætte sit liv til for et får, tænker vi. Ja, det ville den gode hyrde. Og det er sådan, vi skal se Jesus. Som hyrden, der passer på os, leder os til livets vand og evighedens føde, til frelsen og det evige liv. Og Jesus sætter sit liv til for os, går i døden og tilbage, for at vi ikke skal lide evig død, men opstå ligesom ham. Og som fårene kender hyrdens stemme, så kender vi også Jesus stemme til os, når vi hører. Og vi genkender det, når han taler til os i vores liv, når han taler direkte til hver af os i vores sorg og glæde, i vores nød og begær, vores fortvivlelse og i forløsningen. For Jesus stemme er den eneste stemme, der kan give os tryghed, når fortvivlelsen over vores magtesløshed råder. Den eneste, der kan give os trøst og kærlighed, når sorgen eller ensomhed trykker os til jorden. Og han er den eneste, der med sin stemme kan give os håb om paradis, når døden truer med at tage os væk fra vores kære. For Jesus er Guds søn, kommet for vores skyld, kommet for at give os ord, der kan lede til livets vand og evigheds føde, og for at sætte sit liv til for os. Jøderne, kunne vi høre i evangeliet, troede ikke, at Jesus var Guds søn, Kristus. Hvis du er Kristus, så sig os det lige ud, bad de ham. Men Jesus havde jo allerede sagt det mange gange. Vist det med sine under og helbredelser. Hvad mere kunne han gøre? Tilbage var kun at tro på Jesus, og at han var Guds søn. Det handlede dengang om tro, og det gør det også nu, i dag. Så hvis du tror på, at Jesus levede og døde for dig, at Jesus er din hyrde, og at du er tryg hos ham, så hører du også hans røst, når han kalder på dig, taler til dig. Og du skal kende hans stemme. Og intet af det, der kan gemme sig i skyggerne, kan rive dig ud af hans hånd og beskyttelse. Amen. Og nu skal vi høre og synge salme nummer 54. Hvad mener du om Kristus, og Lulu synger for?
Lad os bede Fader vor. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit åsyn på dig og give dig fred. Amen. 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 Tak for i dag.